Hej og velkommen til denne video. I dag er vi sammen med Milo, og Milo vil lige præsentere sig for sig selv. Okay, jeg hedder Milo, og jeg er 10 år, og jeg er hjemme hos Mati i dag. Og du spiller fodbold? Ja, og jeg spiller fodbold i Tostrup FC sammen med Mati. Ja. Og nu vil vi bare gerne. I dag skal vi lave en straffesparkskonkurrence. Vi har 10 skud hver. Nej, jeg er dum. 7 skud. Nej, det er 4. Det er det, vi aftalte. Nej, vi siger 7. Nej, og så siger vi 6. Okay, 6. 6 skud hver. Tænk bare, vi skal bruge i det. Ja. Nå, klar. Okay. Hvem starter? Sten, saks. God gammel sten, saks. Sten, saks. Sten, saks. Aldrig saks. Sten, saks. Okay, på nu. På nu, er klar? Sten, saks, papir. Nu. Ja, jeg bestemmer ikke, vil. Mads starter på mål. Okay, så er det mig. Okay, jeg tænker. Er det corner og penalty? Ja, ja. Okay. Hvad er det ikke? Hvis jeg vil køre det intro, det hedder... Call-out penalty. Ja, det. Okay, og det er, hvor man har... Bare gå nu ind på mål med dig. Det er, hvor man skal sige, hvor man skulle. Ja, det var... Jeg siger til kameraet, jeg sparker højre nede. Så skal jeg gå og sparke efter højre nede. Og hvis målmanden redder den, så får jeg ikke et point. Så man har faktisk kun 5 spark. Ja, 5 spark. Og for helvede, jeg kan lande om på en pind. Ad, jeg har lige... Vil du skal ja. Se, det kameraet, hvor du skyder og skyder, ja. Skyder? Jeg skyder. Men lige, hvis jeg bare siger, at jeg er højre oppe, ikke? Så min højre eller din højre? Din. Okay. Den her kamera. Har du sagt det? Ja. Nej. Det var højre nede. Jeg ved ikke, om den er god til at... Har du højre nede? Ja. Okay. Så, stilling 1-0 til Milo, fordi Milo scorede. Thomas! Vi laver YouTube-video! Tid stille. Det er bare nogen, vi kender, så vi begynder nu. Og nu er det video til at skyde, og jeg siger... Har du... Venstre ned. Venstre ned. Er klar? Ikke lige noget. Er klar? Elik må da gerne være med. Gå væk, jeg skal skyde. Gå væk. Ud af målet. Nej! Nej! Jeg var det. Okay. Det siger jeg. Det tæller ikke. Vil du være med, Felix? Det var venstre. Stadig 1-0 til Milo, og Milo skulle skyde til den skud, for jeg sagde venstre ned, og så skyder jeg i faktisk højre. Og må man faktisk, man må jo faktisk kun vælge det samme en gang. Man må kun tage det, man siger en gang. Højre nede. Hørte du det? Nej. Hvor er allerede du skudt herude? Er I klar? Jeg har den. Jeg tager bare lige en chance. Jeg ved allerede du skudt herude. Hvad var det? Hej nu. Ikke en skid. Jo, det var. Jeg skal 2-1 til mig. Er vi nemt, det var højre nede? Ja, tak. 2-1 til Milo. Jeg når det. Nu skal Mille skyde sit tredje skud. Bla bla bla. Jeg tænker, vi skal midten, og jeg fører. Jeg regner ham derude, jeg regner ham. Kom med. Venstre. Så stadig okay, 2-1 til Milo. Og nu skal jeg skyde med kraft. Vent lige. Jeg står sådan her. Du har kun oppe eller midten tilbage. Men du skudt de to nederst. Så er det med at gå frisvæk. Nej, du har midten. Højre oppe, venstre oppe, højre ned og venstre ned. Okay. Jeg kan bare tage alle. Nej. Nej, jeg skal bestemme en nu, ikke? Og jeg bestemmer ikke, hvor den kan tage. Nej. Du? Det er dem, du ikke har skudt på, du skal tage. Nå, okay. Midten. Hvis I kørte det, så sagde jeg midten. Er I klar? Hvad var det? Midt. Det
ikke et skid. Det er ikke mit. Jo, jeg er ikke mit, Mati. Okay. 2-2. Men du ved ikke, hvor jeg er tilbage. Nå. Men hvad er du tilbage? Ja, det må jeg jo sige. Så hvordan ved du... Nej, nu skal jeg huske, hvad jeg er tilbage. Ja, du skal huske, hvad jeg er tilbage. Klar. Okay. Undskyld, jeg glemte at sige, at det var venstre nede. Det var faktisk det, jeg mente. Ja, så du får pointet, men næste gang, så skal du huske det. Jeg tog! Ellers får du pointet. Hvem lige, du har det hjørne? Det er hjørne tilbage. Hvad har du her? Jeg skal godt sige det. Ja. Altså, højere oppe. Hvad hørte du det? Ej, sgu da. Min Adam. Jeg bor allerede herovre. Du har hørt det. Ikke rigtigt. Man kan bare se, at han kigger herover. Nej! Nej! Det var seriøst Emil næsten så tæt på. Nå. Hvorfor Milo er tilbage? Han er skudt midten. Hvad? Jeg gætter, hvad du er tilbage. Du er skudt midten. Du kan ikke sige det højt. Gå ind med. Okay. Jeg har kun et spark tilbage. Jeg fører 4-2. Ja, og det venstre nede. Så. Teknisk fejl. Venstre oppe. Hørte du det? Nej. Ja, det gjorde. Nej, ja. Okay, hvad starter vi med? Så. Jeg vil hurtigt til at stille dig derovre. Jamen, Mads, der er ikke nogen, der kan røbe en farve. Du har et spark tilbage, og så flytter du. Nej, du flytter du brændte lige før. Ja. Nej, det tæller ikke sådan en skole. Ikke? Jeg har kun det sidste, så... Venstre oppe. Jeg må... Please, jeg skal i skruer, og så sådan lige. Jamen Mads, det er lidt for højt, jeg ved godt, det herovre. Det ved jeg, du ved, for dig, det er kun det sidste, jeg har. Nej, ja, fordi vent, det er kun det sidste, du har. Ja, han vandt! Fordi det var venstre oppe. Jeg hørte det. Du sagde det for højt. Du vidste allerede. Ja. Det er lige mig. Milo, han vandt 4-3. Og det var det for denne video. Jeg tænker bare, at vi vil takke af. Og det var fedt at være med på kanalen. Like og subscribe til denne kanal. Ad.